Både temperaturmæssigt og banemæssigt er det noget af det vildeste, jeg har prøvet, tror jeg. Vi tog Hammerstrøm i start til. Det slutter 0-0 i det første kvartfinaleopgør her mod Vejle. Hvordan oplever du egentlig kampen? En lige kamp, en rodet kamp, hvor at, det kunne have gået begge veje, og det skyldes nok også, at vi spiller på en bane, som er rigtig, rigtig dårlig. Ja, det virker som om, især over i den ene side, den siden længst væk herfra, det var nærmest is. Det var is, altså det var ligesom det her marmorgulv, som vi står på nu, og så bare med støvler på, altså det var virkelig, virkelig ringe forhold, man kan sige. Er det Vejles skyld, det ved jeg ikke. Det har også været rigtig koldt her de sidste par dage, ikke? men banen på Kefevs Park står jo snorlige, så ja. Har du prøvet noget lignende før? Nej, det tror jeg ikke. Det er både temperaturmæssigt og banemæssigt er det noget af det vildeste, jeg har prøvet, tror jeg. Men vi tog et 0-0-resultat. Er det brugbart forhold for returopgøren? Ja, det er det. Det synes jeg. Så kan vi gå på, eller nu går vi på banen som favoritter. I næste kamp, og det bliver selvfølgelig også tæt, og det bliver svært, men vi kan godt bruge 0-0, synes jeg. Det er okay resultat. Og så er der kun ganske få dage til den næste Superliga-kamp mod OB, også måske en ret vigtig kamp. Hvordan ser du frem mod den kamp? Ja, den er rigtig vigtig. Kampen i dag havde stor fokus, og mentaliteten var, at vi skulle vinde i dag, men jeg tror, at på søndag, der gælder det liv eller død for alle os spillere inde i omklædningsrummet.